Ja, jamen, hej Jan, det er Mikkel Laurits, og Mikkel starter. Og vi skal gennemgå beviset for bestemmelsen af A og B i de her eksponentielle funktioner. Og når vi kender to punkter på en graf, eller på grafen, så kan vi altså bestemme A og B. Punkterne hedder P og Q, og de har hver sin x1, y1, x2 og y2. Og de her P og Q ligger på grafen, og så gælder det, at man siger y2 er lige med BA opløst i x2, og y1 er lige med BA opløst i x1. Og så det, de har gjort heroppe for at gøre det nemmere for sig selv, fordi de har de her to ubekendte BA, så er de altså bare divideret det modsatte af gange, y2 med y1, og divideret BA opløst i x2 med x1, BA x1. Og så kan man se her, at det næste skridt er, at de har fjernet B'erne, og det er altså bare fordi, at B'erne de går ud med hinanden. Så det må man gerne, hvis man har noget på hver side. Det næste, der er sket, det er, at de skriver y2 divideret med y1 er lige med a opløst i x2 minus x1. Og det er altså fordi, at de her potensregneregler, at man må minuse potenserne med hinanden, når man dividerer. Så der skal komme til at stå a opløst i x2 minus x1. Så det næste skridt, det er bare, at de har bare vendt dem om fra den her. Og så ser vi den sidste, som ender ud med formlen, det er, at a er lige med x2 minus x. Den x1 rod er y2 divideret med y1. Og det er altså fordi, at det modsatte af, at man opløfter noget, det er at tage roden. Og så er det isoleret a ved at tage roden af de her x2 minus x1, en rod af y2 divideret med y1. Så det er altså den endelige formel for a. Den endelige formel for b, den starter med y1 er lige med ba opløst i x1. Så er de isoleret b, for det er b, vi skal finde. Så b kommer til at hedde b er lige med y1 divideret med ax1, fordi det modsatte af gange, det er jo dividere. Så de har divideret y1 med a opløst i x1. Ja.